Velkommen til Mathilde her, og med mig her, der har jeg Lærke. Jeg ved ikke, hvilken side du kommer til at være i, men det er lige meget. Hun sidder her bag mig, og hun bliver filmet fra den ene side, og så har vi skærmen, og så har vi dem her. Og lyden, det fucker lidt, men jeg håber ikke, det er noget, der kommer med i optagelsen. Jeg håber godt, man kan høre os ordentligt. Så hej Lærke. Hej. Så nu skal vi tage i gang her. Og Lærke, hvad er det, vi skal i dag? Vi skal bygge sådan en portal til det der nether, hedder det ikke det? Jo, det skal vi. Og det har jeg jo ventet på, og som I nok ved, så i sidste afsnit, der var vi nede og... Ej, godt. Ja. I sidste afsnit, der var jeg nede og mine diamonds, og jeg fandt en masse diamonds. Men så døde jeg med alle mine diamonds. Altså nu, men jeg minede videre, fordi det sagde jeg vel. Og nu har jeg fået bygget den her. Så nu kan vi finde, jeg kan ikke huske hvad det er, man bruger til at bygge en nederportal med. Men jeg ved godt hvor det er her. Ja, min mus den fucker lidt op nu. Jeg føler lidt lyden er meget høj. Sådan lige, jeg skal lige slappe lidt af her. Sådan, okay. Og her er min mine, Lærke. Ja. Jeg ved ikke rigtig om du har fulgt så meget med. Jeg er jo det. En lille smule. Men jeg har også begyndt at filme, når jeg ikke optager. Fordi det giver også lidt... Det var ikke der... Hva? Jeg har også begyndt... Ja. Jeg begyndte at filme, når jeg ikke optager. Jeg har begyndt at spille, når jeg ikke optager. Så det er jo... Ja. Er vi sikre på, at den filmer derovre? Ja, det tror jeg. Ja, det gør den. Det gør den. Vi filmer, og vi er på. Vi er på. Ja. Og vi håber ikke, at lyden den fucker op. Vi har mit headset. Mikrofon, men jeg vil gerne ud og have en ny mikrofon snart, hvis jeg har råd til det. Så vi skal lige finde, det jeg kan huske hvad hedder, men jeg har mejet en del her. Jeg kan næsten finde rundt hernede. Det synes jeg, det er meget godt. Der skal lidt mere orden på det. Der var det. Så hvad er det? Det her. Det er det, vi skal bruge til at bygge det. Det kan man nemlig kun hakke med diamond pickaxe. Og der skal vi bruge 8 eller 10. Jeg tror, vi skal bruge 10, hvis vi kan få 10. Det tager sygt lang tid. Det er klar 14 år. Sådan. Jeg skal lige se, hvad det nu er, det hedder. Obsidian, det er rigtigt. Det er det, det hedder. Og det kan man nemlig kun hakke med en diamond pickaxe. Og nu har vi nemlig en. Og jeg har brugt rigtig meget lang tid på det, så jeg tager den ikke med ind i nether. Jeg tager ikke min diamond ting med i nether. Det tør jeg ikke. Jeg synes, det ligner lidt sådan noget blomsterværk. Blomsterværk? Jeg ved ikke, hvorfor. Du skal snakke meget. Jeg synes, det ligner lidt sådan noget blomsterværk. No! Den er ikke... What the fuck? Den dialekt, der lige fik der. Jeg synes, det ligner lidt sådan noget blomsterværk. Ja. Så den er ikke. Det er sådan lige, hvad der sker. Du snakker sådan Aarhus. Jeg begynder at snakke aarhusiansk. Ja, er det ikke det, der hedder? Jo, det tror jeg. Efter jeg kom på skole, så jeg begyndte at snakke mega aarhusiansk. Og det er virkelig ikke meningen. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Nej. Jeg ved ikke lige, hvad det ligger ud på, men sådan er det jo. Sådan er det. Og inden vi tager i nether, så skal vi have lavet en masse mad, som vi kan tage med. Mm. Og vi skal bygge den mere. Nå, det var meget tanken, tror lige, der kom en indermænd. Og vi skal lave en masse mad og en masse våben og sådan noget, fordi vi skal være derinde i et stykke tid. Jeg ved ikke, hvor langt den her episode bliver. Ej, hvorfor bliver der mørkt nu? Der bliver det ikke mørkt. Jo, det blev lige lidt mørkere. Vi er nede i under jorden, der jeg ved ikke om... Bare glem det så. Jeg mener godt, man kan bygge med 8. Vi tager lige 2 med. Bare lige for en sikkerheds skyld, så tager vi lige 10, fordi at jeg mener godt, man kan bygge med 8, men vi tager lige 10 her. Men jeg har faktisk også tænkt på noget. Jeg har tænkt på noget, Lange. What? Jeg har tænkt på noget. Are you serious? Jeg har tænkt på noget. Whoa. Jeg har tænkt, at for at gøre de her Minecraft-eventyr lidt sjovere, så vil jeg... Ej, fuck. Så vil jeg begynde sådan... Altså, jeg har selvfølgelig mit gameplay her. Så vil du begynde at have mig med? Ja, det har jeg jo nu. Men jeg vil begynde sådan at have sådan nogle episoder, hvor I kan komme med challenges til mig. For eksempel, så kan jeg gå ind og lave en verden, som er helt flad, eller kun ørken, eller sådan desert action, eller sådan noget. Det er ikke mig her. Sådan alt muligt sjovt. Fordi det synes jeg kunne være lidt fedt at prøve. Jeg kom herfra. Jeg går altid forkert. Så I må godt komme med nogle challenges, som jeg skal lave. Det sad jeg og tænkte på her i går lige, når jeg skulle tænke, at det kunne være lidt hyggeligt. Og få mig til at lave det muligt klamt. Bettina, du må ikke skrige sådan! Det bliver det herre bange jo. Det gjorde jeg sgu da også! Ej, for... Se, hvor lang tid du kan stå for sådan en der, indtil du dør. Jeg kan ikke stå der
tror, ret lang tid, tror jeg. Nej, så tager vi tid. Nej. Ikke lige nu. Nu har jeg jo... Nej, sgu da, men... Nu er jeg lige kommet i level 5. Nu skal vi slappe det der. Nå, i en anden video. Ja. Yeah. Okay. Nej. Så jeg skal arbejde med det der hver dag. Det bliver godt, det her. Næsten. Så er vi allerede snart klar. Men vi skal bruge flint. Flint and stone. Flint and stone. Flint and... Jeg ved ikke, hedder det ikke gang? Det mener jeg ikke, fordi vi skal nemlig sætte ild til den. Men nu kommer det svære, som jeg faktisk ikke engang har taget stilling til nu, hvor den skal være henne. Jeg tænker ikke, den skal være inde i mit hus, for jeg er bange for, at de kommer ind til mig og sådan noget. Det kan de nemlig godt finde på. Sådan nogle, de kan godt, dem der er inde i nede, de kan godt gå igennem nederportalen. Ja, det skulle det tage. Så jeg tænker, at den skal stå et sted der. Herovre. Ja, det er pænt. Sådan midt i det hele her. Ej, hvad er det? Det er et eller andet, jeg har været ved at mine herinde. Så stopper det lidt. Ja, det gjorde det. Vi skal have lært det her, fordi vi skal bruge noget flint. Der var noget flint. Så, nu har vi noget flint. Skal den stå herude? Ja, lige der. Det er mega godt. Lige her. Godt spot. Her. Ja. Ej! Det er sådan min mus, den gør. Det er fucking noget. Ja. Jeg ved bare ikke lige, hvordan nu lige det foregår det her. Er det ikke så... Skal den ikke bygge sådan op af? Jo, det skal den gøre også, men jeg kan bare ikke huske, hvordan det lige foregår det skal her. Skal der ikke være sådan tre? Og så sådan et eller andet op, og så også tre hænder. Yes. Jeg aner det ikke. Ja. Så kan man sætte den her. Ah. Jamen. Ja, det er smart det her. Det gør vi. Det gør vi nu. Jeg ved ikke lige, jeg ved ikke hvordan det kommer til at blive det her, men nu gør vi det. Men nu tænker jeg, nu har jeg jo kun én. Det skulle nok kun have været to. Ja, det er jo. Fuck, det går godt det her lag. Du er umulig at snakke til, du er. Du er. Hvad? Åh, det er det, jeg sad og forklarede dig lige før, med de der, med tre kunder. Arsh, synes jeg lige, du skal slappe af. Yes. Og det er altså ikke, fordi vi hader hinanden, vi snakker sådan her. Vi er nu meget. Det er bare sådan. Ja. Det er bare sådan, ja. Når vi har en samtale, så er vi svært at forstå sådan begge to, tror jeg. Sådan lidt. Men Lærke, hvordan går det med dig? Det går faktisk rigtig godt. Jamen... Okay, du går i 8. Jeg går i 8. Du går i 8. Ja. Nu interviewer jeg hende lige, mens okay, okay, det finder jeg. Okay. Ja. Hvad synes du om den nye skolereform, Lærke? Åh, fucking røv. Nå, jamen er der så to ud her, og så tre op. Altså, ja, så en der, ikke også? Ej, det stopper med op til. Ej, prøv nu lige. Fuck. Det fuckede lidt op, fordi mit kamera, der var ikke mere plads på, men der er masser af plads på nogen. Og der er ved at blive mørkt, så vi skal tilskynde. Okay, der var to ud, ikke? Og så bare op. Sådan, ja, sådan der. Ja. Lige præcis. Yes. To, tre. Super. Fordi så tager vi nemlig ned i morgen. Altså ikke. Altså i spillet i morgen. Fordi, ej, pisse. Fordi der bliver mørkt nu, og så kommer der svin og alt muligt. Kommer der svin? Der kommer svin. Nej, det gør der. Okay. Det bliver man nødt til lige at vente til. Sådan, det kan være. Fordi så laver vi lige en metode her. Det er fandme godt lavet! Ja! Lærke! Okay. Jeg er så mega skræmt lige der, what the fuck. Ja. Så er vi klar. Og så tænder vi den i morgen, og så smutter vi til nether. Jeg glæder mig også. Prøv at se. Fandme godt, at der så hurtigt kan blive sådan. Karlsvogn. Hva? Hvor Karlsvogn hen? Jeg ved ikke. Nej, jeg tror det. Og så skal vi have dræbt nogle af dem der i morgen, og så... Ej, hallo! Hallo. Du kan sgu ikke bare dræbe dem. Jo, men der kommer flere. Det er sgu lige meget. Skal det? Jo, de er blevet sat flere for død, eller ikke? Det er helt andet. Det er lige meget. Filmer den noget? Ja. Det gør den. Det er super. Nej. Okay, godnat. Det er hyggeligt, det her. Vi skal bare dræbe får, og vi skal bare til nether. Vi skal ikke dræbe får. Du skal dræbe får. Du med. Vi skal til nether. Jeg skal ikke kigge på det. Ha, det havde du så godt af det der. Du skal slappe af. Må karma bide dig i lumsen. Nej. Jamen det er fordi man må ikke sige dårligt, man må ikke sige sådan nogle forkerte ord. Achievement get.
mange achievements er oppe. Men jeg har jo fået diamonds, så jeg forstår ikke, hvorfor den ikke gør det der. Jeg har jo fået det for helvede. Nå, jeg kun kommer dertil. Hvor er du engelsk? Jamen nej, men jeg forstår ikke... what the fuck? Build a nudge apple. Nudge apple? Overpowered! Er det ikke bare... jeg tror faktisk godt, jeg kan finde ud af. Det er sådan en side app. Det er den. Men nu skal vi lige nogle ting være her, fordi den der skal ikke have med. Hvor mange stik skal du lige ud? Ja. Jeg skal ikke bruge en saks. Okay, nu, altså nu har vi nogle ting at tage med, kan man sige. Ja. Så der. Hvad er det der blå? Flintens guldmor. Den blå, det der. Ja. Lapis lazuli. Det er sådan, som man kan farve noget. Det er japansk og nej. Nej, det jeg mener det er sådan noget med, så kan man farve nogle ting. En art. Cool nok. Ja. Så vi snart sætte ild i det lort der. Lager det lidt til nu. Men det er fordi, vi skal nemlig lige, vi har nemlig ikke nok mad. Vi skal lige ud og drikke noget for. Men det er fordi, det er et eller andet med, jeg ved ikke om man skal bruge kul der til, jeg mener. Vi skal lige finde ud af, hvordan man laver den. Ah, sådan der. Okay. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Okay. Og så skal vi lige bruge nogle dem her. Vi skal lige lave nogle torches, som vi skal have med. Hvad så, Larry? Hvor er de til det der? Ja. Yeah. Okay, vi skal lige gøre sådan her. Nu skal vi lige gøre noget sjovt. Det var ikke det der. Nu skal vi lige gøre noget sjovt. Så fuck er det lidt op. Det her var op her. Paps. Sådan. Weed. Smoke weed. Weed every day. Jeg var lige ved at synge det med at tænke, nej, det gør det ikke. Helt. Så gør vi sådan noget sjovt noget her. Okay. Kom her. Ej, hvad? Lige derinde. Fordi så skal vi lige, vi skal have noget mere her. Vi har, jeg ved ikke, hvordan det kan være så sjovt. Vi har en fest. What the fuck, Lærke? Jeg har ikke givet hende drugs. Det har hun selv. Så. Nå, hvor bliver de glade. De parer nu. Ej, okay. Nå, kom der lige en mini for. Okay, er vi klar på det her? Hvorfor dræbte du ikke nogen alligevel? Jamen, det gør vi lige om lidt. Er vi klar? Ja. Oh my god! Oh my god! Det Super! Fucking cool! Nu er vi simpelthen klar til at gå derind. Men vi venter lige lidt. Hvor der kan godt komme sådan nogle klamme svin herude. Hvad er svin? Det glæder mig. Dem får du at se. Det var godt op på den bekant op. Der var hjørnet. Det er svin. Det er gris derop. Det var zombie gris derop. Ej. Ja, det er sådan nogen. Vi skal ind til nu. Kom herude, mine smukker. Jeg kan godt lide den der lille hvide i begravet med Renault. Ja, det er gas. Den skal vi også ind til. Den er faktisk lige der. Hej, nej, jeg vil ikke dræbe de små. Gå ind med dig. Dræb den lille. Det er så hader jeg dig fucking. Okay, vi gør sådan her. Vi gør noget andet. Ja. Det er jo stort i hovedet, den der. Det er fordi, jeg skal ikke. Prøv at se, så dræber du den foran den barns. Ja, lige nu. Bæh! Nej, kom væk! Gå væk, Mør! For helvede! Skrid nu for helvede. De skal altså ind igen, dem der. Nå, så. Det kan jeg gøre på den anden tidspunkt. Det er lige meget. Og så går vi herind. Og så når det her det er klar, så tager vi ned, og så skal vi ind og fuck the thing. Fucks things up. Så nice. Så det bliver meget fint. Mega nice. Fuck, jeg ser mega sådan hvid ud. Det er du også. Ja. Men jeg tænker... ja. Men jeg tænker lidt, at fordi vi dør nok, der er den højst sandsynlig. Men det er lige meget, vi har... Okay, det er godt, du er så positiv. Vi dør nok. Men Der. Ja. Det gør det. Men det gør vi. Men det er lige meget. Vi spejner og... kig lidt og sådan noget. Ja. Og nu lovede jeg også et lidt længere afsnit, og det bliver det her altså åbenbart. Så det er lige meget. Red. Tager vi på. Så. Plang! Bliver du done? Done, dilly, done, done. Dun, dun. Husk at lukke og låse. Okay. Så er vi klar? Ja. Ja. Yes! Så synes vi bare dør lige med det samme. Hvis vi dør, vores pickaxe er ikke helt... Hvis vi dør den, så hvad? Så
Altså, kommer vi så bare tilbage, og så er det hele bare lort? Nej, så kommer bare, så dør jeg bare, så kommer bare tilbage hertil. Fordi jeg har jo en seng herovre. Men er den der portal dims, der stadigvæk så? Ja. Yeah. Ja, man. Easy peasy. Sådan der. Cirka. Så mangler ikke mere? Nej. Run. Forest. Er vi ved at være klar nu? Nu bliver det fedt. Nu går det ned. Det går ned. Yes! Yes! Vi kan prøve at lave guldæble på et tidspunkt. Jeg har et æble, og så kan vi lave det der notch apple. Det er stort. Jeg har fået dem til at lyse op. Når der er mørkt, så lyser de. Det kan jeg ikke huske. Så er vi klar? Er vi klar på det? Er vi klar? Okay. Fuck! Så! Det lagger nok lidt her i starten, men det går nok. Det her, det er nederlærke. Jeg håber, du er glad. Vi gør lige så, der ikke spawner nogen her. Så er det hele sådan rødt. Det er vi i helvede lærker. No. Vi slukker lige ildebrand. Jeg havde ikke lige tænkt på, hvad fanden... Ja, lyser. Er det godt nok en slags for helvede, det mener der. Ja, der er, der er sådan nogle ting, der er vi... Nå, godt. Nu samler vi bare alt muligt lort ind. Hvad fanden er det? Det er sådan nogle, man kan lave sådan nogle lyser, hun er. Ding, ding, ding. Det lyder julemusik. Det er hyggeligt, det her. Ej, bare dejligt varm. Det er min side derovre. På den plakat derovre, der er noget derovre. Det er meget cool, synes jeg. Jeg ved ikke endda med at tørre noget, faktisk, fordi det er sådan lidt. Hvad gør vi? Det er okay. Swamps? Nåååå. Nåååå, hvor er de cuties. Ej, jeg sætter også lige torches, så vi kan finde tilbage igen. Fordi jeg, jeg har et problem med at finde hjem, når jeg går sådan nogle steder. What the fuck? Det har jeg. Især i Minecraft, er det hvad søren? Vi har lavet sulte. Vi overlever ikke der. Bøvsuden. Hvad? Bøvsuden lige. Hvad har jeg spist? Jamen, det lød som en bøvsud som bagefter. Det tror jeg da ikke mere. Jamen, langt blad. Det er fordi, jeg tænker lidt, vi skal jo på en måde komme derhen. Og de skal jo ikke falde ned fra os, dem der. Med det. Vi vil være så lidt. Det er ret cool, det der. Det er mega hyggeligt, han. Nej, det er faktisk fucking klamt. Men det er faktisk lidt hyggeligt. Shit. Også noget glas. Ja. Netherrack. Netherrack. Nethercrack. Nå, okay. Det lød som solen. Ej, jeg ved ikke. Jamen, det kan være sol. Jeg sagde mig noget sjovt. Nej. Ej. Nå. Pisse. Hop efter det. Nå. Se, hvor langt. Ja, det bryder mig faktisk ikke særlig meget om, du gør. Jeg bryder mig ikke ondt. Det du gør. Det du gør. De ting du siger. Så ingen andre piger. Kom tilbage til mig. Jeg elsker kun dig. Kom tilbage nu. Så, er der kraft, som ikke er lys. Hvor vil du hen, eller? Ja. Yeah. Jeg har været oppe i de 50. Nå, okay, så lad os bare få en hele. Hvor skal vi hen? Jeg ved det ikke. Hvilke biler kan man? Skal vi bare explore? Men der er slot herinde. Et eller andet... Åh! Ja, prøv at se her. De gør...
De gør ikke nogen noget, medmindre man selv gør dem noget. Michi. Det er de der svin, der er sådan. Det er mærkeligt. Fuck, jeg vil gerne vide sådan en lille en, der græder. Goddag. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen af. Vi tager lidt mere af det her. Brød ser mig ikke over. Nej. Så det er hyggeligt, det her, gutter. Jeg tror snart, at vi bliver nødt til at vende om, fordi det her, den her episode den bliver faktisk for godt lang. Ja. Så vi skal bare lige herind og kigge lidt. Og så Tille, man kan lige tage ned. Men næste gang jeg tager ned, eller ikke næste gang, men på et eller andet tidspunkt, når jeg tager ned, så vil jeg gerne dig med igen. Det er hyggeligt. Jeg vil også gerne med. Så I må meget gerne like igen. Igen, what the fuck. I må meget gerne like, hvis I gerne vil have Lærke med igen. Og hvem vil ikke have det skyde? En chikker med, hvem vil ikke have med? Ja. Så nu smutter vi tilbage igen, og så må vi se næste gang. Og så er det. Okay. Så er der lavet mørkt. Så jeg skal lige have lavet en indhegning til den, fordi det, og så skal jeg lige have gjort lidt mere ud af den, fordi den står der bare. Så det var en... Vil du se noget sjovt? Ja. Så skal du kraften få lov til at se noget sjovt. Du skal lov til at se noget sjovt, Lærke. Yes. Jeg ved bare ikke, om jeg kan få det til at virke, eller om jeg dræber den af det. Det får vi se. Ej, kan du klippe den? Ej, seriøs? Ja. Cool. Uden at slå dem ihjel, vil sige. Nå, men Lærke, ja. Det var mega hyggeligt at have dig med. Det var dejligt at være med igen. Og I skal huske at like, hvis I skal have Lærke med igen. Og husk at, bare fordi, og hvis I gerne vil have episoder, der er lige så langt som det her, det bliver, så må I meget gerne kommentere eller like det. Og I må meget gerne skrive nogle challenges, som enten jeg skal lave, eller og som vi begge skal lave. Det kan jo godt være. Så Lærke, hvis du kigger ind i kameraet, der vinker farvel. Ej, hvorfor kommer der sådan noget natmusik? Der kommer altså musik lige ind til at smutte. Men Lærke, hvis nu du kigger derind og vinker farvel, så vinker jeg farvel herinde. Så vi ses, og have det godt. Vi ses på et andet tidspunkt. Tusind tak. Hej hej.